Hej, jeg hedder Peter Hald fra golfstarter.dk. Hvad nu hvis jeg fortæller dig, at du kan komme i gang med at spille golf, uden at det koster dig en formue? Rent faktisk kun ganske få 100 kroner. Det er klart, hvis du allerede ved, at du gerne vil spille golf, men du bare er lidt usikker på, hvordan du skal gribe det an, og i hvilken rækkefølge, jamen så hjælper jeg dig igennem den proces i min introplan, som jeg kommer tilbage til lige om lidt. Hvis du derimod ikke rigtig ved, om det er noget for dig, så vil jeg foreslå, at du kører ud til den lokale golfklub, gå ind i butikken, som hedder en pro-shop, og spørg om de har et syvjern, du må låne. Ofte skal de ikke noget for det, eller spørg dig, om du har lyst til at lege et halvt sæt for ca. 50 kroner. Så køber du en spand træningsbolde for ca. 20-25 kroner og går op på driving rangen. Driving rangen er det sted, hvor du står og slår bolde og træner. I min introplan vil jeg vise dig, hvordan du holder på et jern, så du ikke behøver at købe en dyr lektion hos en golftræner den første gang, hvor du bare skal ud og prøve det af. Når du så har fundet ud af, at du gerne vil starte med at spille golf, så har jeg et råd til dig her. Prøv at spørge en af dine venner eller kolleger, om de har et golfsæt, du kan låne. Det kan være, at de har fået et nyt og bare har et gammelt stående i garagen. Og det er en helt fin måde at starte op på. Derefter vil jeg fortælle dig, hvordan du bliver medlem af en golfklub i Danmark, og om det overhovedet er nødvendigt for dig at blive medlem her i landet. Det kan også godt være, at du skal være langdistancemedlem i Sverige eller Skotland. Og så selvfølgelig guider jeg dig igennem processen, hvordan du får det eftertragtede golfkørekort. Og det gør vi på en let overskuelig måde. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du lyttede med. Jeg glæder mig til at hjælpe dig i gang med den her fantastiske og sunde sport, som golf er. Og husk så, at du kan spille golf resten af livet. Vi ses om lidt.